God aften alle sammen. Vi skal fortsætte i rækken af krydsild. De 3 krydsildsdebataftener, vi har, er den sidste i aften fra gymnasial uddannelsen her i Nuuk. Rigtig god aften. Fra de forskellige 7 partier, som har kandidater til valgene, har de sendt hver en repræsentant, og dem står jeg sammen med i dag. Vi har et emne i aften, som de foregående aftener, så lad os bare starte op. De emner, vi skal beskæftige os med i aften, er erhvervslivet, erhverv, det er fiskeri, det er råstoffer, og det er erhvervsudvikling. Det første emne, vi går i gang med, vedrører råstoffer. Vi ved jo, at Greenland Minerals har udgivet en rapport, som blandt andet siger, at man kan udvinde op mod 500 tons uran fra Kvanefjeldet. Og det er et spørgsmål om, hvilke mineralske råstoffer, som har biprodukter af uran, og hvad det er, man kan godkende og acceptere. Altså, er der et grænse for, hvad man kan tillade af biprodukt som uran? Erik Jensen, vi vil gerne i gang med råstofudviklingen. Vi mener, at Grønlands økonomi hviler på blandt andet råstoffer som en af de vigtigste søjler. Og vi er klar til at gå ind som en råstofnation. Og det har vi også allerede sagt fra Siumuts side, at vi ønsker at sætte turbo på råstofudviklingen, så frem det ikke går ud over sundhed og miljøet. Med hensyn til uran, der spørger jeg jo, hvad man kan tillade på årsbasis. Altså, du nævner selv 500.000 tons, som har biprodukter af uran. Og vi skal jo også se på, hvilke andre mineralske råstoffer man kan se på. Vi ved også, at der findes andre forskellige, at det er sammensat, mineralerne er sammensat af forskellige, for eksempel fluorid og flere andre ting. Og vi ved også, at der har været store høringer om de planer, man har. Men jeg må sige en gang til, at uanset hvad, så vil vi respektere, hvad det er, der er kommet frem her, og vi vil ikke give nogen godkendelse, som går ud over miljøet eller sundheden. Og det er ifølge det lov, vi har, som vi mener, vi skal opfylde. Det, jeg spørger til, er, hvis man regner med, at der er 500 tons uran, er det så i orden? Jamen, hvis det er i orden, og det ikke går ud over miljøet, så er det i orden. Fra Adasut Sivert K. Heilmann. Hvis du skal have en holdning til det, hvad mener du så? Først vil jeg sige, at uran har ikke noget parti. Og vi ved også, at der er flere undersøgelser, der skal pågå endnu. Lige så vel som, at der også er flere planer om flere høringer. Med hensyn til råstofudvinding i Kvanefjeldet og den debat, der har været de seneste år, der mener vi jo fra Adasut, at det er noget, som befolkningen skal tage stilling til via en folkeafstemning i forhold til, om vi skal give tilladelse eller ej. Og derfor så er det også nødvendigt derudover at se på, hvilke andre mineralske råstoffer man kan overveje, som måske har et biprodukt af uran. Og det er så nogle ting, vi synes, der skal undersøges. Betyder det, at man i hele råstofaktivitetsbilledet, uanset om det er Kvanefjeldet eller ej, er det så i orden, at man bryder op mod 500.000 tons uran? Ja, vi mener, der er brug for endnu mere intensiv informationskampagne, lige så vel som man også skal gå ud og fortælle om de rigtige ting.
Altså selvom man ikke kan sige noget bestemt tal eller mængde uran er, så mener jeg også, at vi skal se på den økonomiske side af sagen. Tak. Jens Frederik Nielsen. De her 500 tons, der på årsbasis skal komme op fra Kvanefjeldet. Og det er uran, vi snakker om. Er det i orden fra demokraternes side? Vi har jo en råstoflov, som er et af de skrappeste råstoflove i hele verden. Og den sikrer jo, at uanset hvad det er for en råstof, vi snakker om, så skal man jo først afdække, hvilke andre biprodukter, der kan være ved den råstof, man ønsker at udvinde. Altså hvis man snakker om 500 tons uran, og det betyder, at man skal bryde 30.000 tons malm af forskellige råstof, for at kunne opnå de her 500 tons uran som biprodukt. Så vi er ikke bekymrede. Vi mener, at vi har de bedste og sikreste love, der skal overholdes i hele verden, hvad det her angår. Er det i orden, at vi har 500 tons uran? Jamen altså, hvis man kan overholde råstofloven, og det ikke går ud over sundheden og miljøet, og det kommer til at gavne Grønland, så er vi med. Hans Enoksen, vi vil gerne vide, hvad Naleraq har af holdning i forhold til uran som biprodukt i forhold til råstofaktiviteter. De 500 tons uran, der kommer op, hvis man giver tilladelse Kvanefjeld, hvad mener I om det? Vi har en meget stram miljølovgivning, og lige så vel som vi har godkendt en råstoflov, og vi har skrappe krav, det ved vi alle sammen. Med hensyn til at bryde uran, så er vi ikke i tvivl, at vi ønsker ikke nogen brydning af uran. Og det har vi jo set i resten af verden, hvor ulykkelige situationer man opnår i de lande, vi har set, som har brudt uran, og det går jo ud over befolkningen. Men dem, der har vundet, det er selskaberne selv, lige så vel som det på den anden side er befolkningen, som skal bære hele den negative side af uranproduktion. Hvis vi ser på hele råstofverdenen i Grønland, og så mener jeg, at der ikke skal brydes noget som helst, hvis der er uran. Men vi ved alle sammen, at miljøet er det allervigtigste for os. Vi spiser jo af de levende dyr. Vi skal ikke gøre eller ødelægge Grønland og miljøet bare for, at andre kan få noget profit. Det ønsker vi ikke at være med til. Nu har vi hørt, at Naleraq ønsker ikke at bryde uran. De ønsker ikke at igangsætte råstofaktiviteter, hvis der er uran med. Det mener de ikke er fornuftigt. Alerahamon, hvad mener Nunattaqitornai? Vi mener, at den grønlandske befolkning skal have et erhvervsliv, uanset om man har levende eller ikke levende ressourcer, og som kommer til gavn for befolkningen og til landet. Og vi stoler også på at have tillid til, at vi har en af de verdens stærkeste krav i vores råstoflov, og den læner vi os op af. Og hvis man følger råstofloven, så mener vi, at det er fornuftigt at sætte i gang. Så det vil vi gerne bakke op om. Så I har ikke noget imod, at 500 tons uran kommer op som biprodukt, hvis man siger god for det. Vores råstoflov, som vi har godkendt af alle partierne i Inatsisartut, betyder jo, at vi ikke vakler i forhold til holdningen her. Og det bør også være sådan, at når vi har en råstoflov, at den ikke, der ikke står noget om, hvor store mængder der er det ene og det andet, men at det i det hele taget kommer til at gavne både økonomien og landet. Så siger vi god for det. Inuit Ataqatigiit, vi kender jeres holdning med hensyn til råstofaktiviteter, uanset om det er Kvanefjeld eller ej. Så regner man jo med, at der er 500 tons uran som biprodukt ved Kvanefjeldet. Hvad har jeg holdning? Vi ønsker ikke, at Grønland skal være en uran-nation.
Vi skal selvfølgelig bryde råstoffer og have aktiviteter, og vi skal gøre, hvad vi kan for at styrke de øvrige eksisterende erhverv, og det skal vi gøre i fællesskab. Det nytter ikke noget, at vi begynder at bryde uran, som for mange generationer fremad vil hæmme al erhvervsudvikling, der bygger på levende ressourcer. Vi har jo, vores generationer før os har jo passet på landet og miljøet, og det skal vi ikke slække på overhovedet, for at andre kan få profit. Samarbejdspartiet, 500 tons uran som biprodukt. Er det i orden, at man bryder det på årsbasis? Så det ratigisit til sut, at der sanktioner mod nakardungillet. Gisier sårene det med gengunissa basat qissaq tariaqarpagut. Der var du guandersom tungatillungu ukiu 37 ingertaneraniluanaarneruissuarni saam taakkartornerartarpoq. Gisier dessa isumarpu unaavoq nunaqartut najukkamin najuaqartut nunattakuataani тассааппут таакку исумаат наёққутаринеқартариақартусиунissami тааккууппумми инуунерат уллуинарнилу инуустиссарсиутеқарниарнераннут аттуумассутеқарто. Med hensyn til uran, 500 tons om året, hvor stor en mængde kan I godkende? Tässä sudeqatigisit tungaviatikut uranisiornisam naaqaartuungillat. Kisiani tässä uut nakkutilliineq tamakkiisum tikummerusupparput. Tamaattumik aningaas saliiffigineqarsinnaasu assiingit aningaasarsiorfigineqarsinnaasut allat aamma uani eqqarsaatigineqarsinnaapput. Nu har vi hørt, hvad partiernes repræsentanter mener i forhold til uran som biprodukt. I har forskellige holdninger til Kvanefjeldet, og det er jo noget, som man er vildt uenige om gennem tiden. Og det er jo mest på grund af uran. Nu mangler Grønland jo en bedre økonomi. Vi mangler penge, for eksempel 2,6 millioner kroner til at forbedre boligforholdene i Grønland. Og vi kan se i den politiske redegørelse, eller i den økonomiske redegørelse, hvordan det er regnet ud. Altså vi har jo nogle beregninger, der siger, at man vil få forbedret sin landsøkonomi med 7,5 milliarder kroner, hvis det var, at man åbnede for Kvanefjeldet. Men på den anden side, så skal vi jo også tænke på familierne og deres købekraft og betalingsevne i forhold til fordyrede levevilkår. Så jeg vil gerne høre partierne, hvad mener I i forhold til at få skabt en kæmpe stor økonomisk håb i forhold til åbning af Kvanefjeldet. Eller altså først vil jeg godt lige kommentere lidt på, at vi ikke vil give godkendelse til nogle råstofselskab blot for at give de her selskaber profit, og det skal gå ud over befolkningen. Det handler jo om, at vi ser på hele Grønlands økonomiske situation for fremtiden. Vi har et stort ansvar som folkevalgte til at få økonomien på ret køl, og hvis ikke vi gør et eller andet og påtager os et stort ansvar og gør, hvad vi kan for at udvikle de indtægtsgivende erhverv, jamen så kommer vi til at stå i en fatal økonomisk situation. Vi skal huske på, at vi stiller verdens strengeste krav i forhold til, hvad de skal opfylde i forhold til de forskellige produktioner, de ønsker godkendelser til. Altså, vi kan jo ikke sige, hvad det er for et mineralprodukt, der er det bedste. Det er jo verdensmarkedet, der bestemmer priserne på de forskellige mineraler. Hvilke forestillinger har I ellers af andre erhverv eller andre ressourcer? Vi synes, at Grønland har rigtig mange ressourcer, man kan sætte sin lid til.
Men det er jo altså forskellige ting, vi ikke kan prioritere på nuværende tidspunkt, fordi vi bliver nødt til at skele til verdensmarkedspriserne for at være kloge og fornuftige. Erik Jensen, Siumut, med hensyn til storskala-projekter, hvad har I af planer? Altså, det er jo også noget, vi har sagt under valgkampen, og man har hørt en masse forskellige løfter, for eksempel i forhold til forbedrede pensionsforhold og forbedrede forhold for børnefamilierne og flere bevillinger til sundhedsvæsenet. Så vi har snakket en masse om forøgede udgifter, og hvor det er, vi mangler flere bevillinger. Så derfor så er det jo også vigtigt, at vi ser på, hvilke indtægtsgivende erhverv vi kan få etableret. Så derfor så har vi fra Siumut også et stort øje på de eksisterende nye råstofaktiviteter. Vi har jo et nyt selskab, der lige er startet op ved Dundas, og så er der jo også i nærheden af Kangerlussuaq, lige så vel som Tanbreeze også har planer i Sydgrønland, og Iron Barks også har gang i sine aktiviteter i Nordøstgrønland, så der er rigtig mange projekter, der er i gang, og dem skal vi også beskæftige os med, især hvis vi skal indfri mange af de løfter, som vi har lovet her under valgkampen. Med hensyn til Grønlands, eller de investeringer, der er nødvendige for at få gang i tingene, hvad vil I så gøre? Jamen, i den forbindelse er det vigtigt, at vi også kigger på, hvilke interessenter der er, som er interesseret i at investere. Og det kan vi jo se blandt andet er positivt i forhold til Kvanefjeldet. Men altså, når man har skaffet alle de investorer, der er brug for, så er det blevet, er det jo den store hensigt, at vi skal nedbringe vores egne udgifter, og så få nogle flere indtægter for at udvikle, og det er vi helt parate til fra Siumuts side. Tak. Atasut Sivert K. Heilmann, hvad er jeres holdning? Hvilke andre store skala-projekter forestiller jer, der kan etableres? Lad mig lige sige, vi kan ikke kun sætte vores lid til fiskerierhvervet som indtægtsgivende erhverv. Erik har nævnt Kangerlussuaq-projektet, og vi har også potentialer i nærheden af Maniitsoq, lige så vel som der også er forskellige muligheder, hvor man har undersøgt en hel masse op og ned af kysten, og også det i Dundas. Men altså, Atasut mener ikke, at vi har kræfter og ressourcer til at starte alle projekterne op på én gang. Så derfor så skal vi altså også se på, hvilke andre indtægtsgivende erhverv vi kan planlægge at etablere. Vi har jo ikke råd til at investere på alt for mange projekter på én gang. Så derfor er det vigtigere, at vi får skabt nogle stabile og vedvarende arbejdspladser. Nu har vi jo hørt, at vi ikke selv har råd til at starte storskala-projekter op fra Grønlands side. Med hensyn til Inuit Ataqatigiits holdning, hvad har I af planer? Altså, vi skal jo vende os til at ændre vores tankegang. Vi skal ikke sidde her i Grønland og vente på, at andre udefra kommende råstofselskaber kommer og gør noget. Vi må selv gøre, hvad vi kan for at igangsætte nye erhverv. For eksempel har vi store kompetencer og evner blandt befolkningen i forhold til at lave smykkestensproduktioner. Hvorfor kan vi ikke prioritere den lokale befolkning og lade dem få muligheden i første omgang, før vi begynder at lade andre udefra kommende byde ind på den slags? Så derfor så har vi jo altså evner og kompetencer og dygtige mennesker, der sagtens skal gå i gang. For eksempel snakker man også om Moriusaq, og vi har også projekter op ved Citronenfjorden, som er storskala-projekter. Så lad os se på de muligheder, som man allerede har i støbeskeen. Og lad os holde op med at sætte vores lid til andre. Lad os sætte lid til hinanden. Jens Frederik Linsen. Hvad mener demokraterne? Hvilke storskala-projekter peger I på? Heldigvis har vi rigtig mange projektmuligheder i Grønland. Især hvis vi selv skal være selvstændige i fremtiden.
jamen så skal vi udnytte de forskellige ressourcemuligheder, der er. Og selvfølgelig skal vi etablere vedvarende arbejdspladser. Og især hvis man kan bryde råstoffer, uden at det går ud over miljøet. Jeg vil godt lige korrigere Erik Jensen. Vi har jo givet mulighed via paragraf 16 til at godkende en brydning ved Moriusaq. Men altså i forhold til, hvor stor en profit man kan få, eller hvor givet sådan et projekt er, der har vi stadigvæk nogle løse ender at få til at hænge sammen. Altså vi kan jo sætte vores lid til Kuannersuit, 37 års indtægter. Altså nu ved vi jo, at Kvanefjeldet var den direkte årsag til, at vi sidder her og skal til valg. Altså lad os nu lige se på guldforekomsterne ved Nalunak. Vi mener, at der er rigtig gode muligheder. Vi bliver nødt til at være åbne over for investorer udefra. Så det der med at have skræmmekampagner i forhold til udenlandske selskaber, det synes jeg ikke er en pæn måde at gøre det på. Hvilke andre muligheder der får I mener? Solidaritet er Sarsøndermæssemraput. Der er der endnu Sarsøndermæt Illiartaner mutlanninger Sarsraffen Bilarsitisuartaja rapport. Der er der selv Anninger Sarsraffen ugiver mod 5 milliarder til Sinderattor Sartasa. Der er masser af nemlig Sulisårsinna rapport. Det er snak, det er spørger om hvilke andre muligheder, der får mener udover Kuannersuit. I så mange punkter, der må gå ind og reagere. Der er Kuannersuit. I så mange naturiser en reagere der er så gesehen sig rotiger, der må gå senerativt Karenrat ignorat at undersøgningen Miguel Hans Enoksen at uran udvinding. Hvilke andre hvad kan man gøre for at udvikle minedriften? Vi skal ikke udvinde mineraler bare for at udvinde dem, hvor det meste af dem er til eksport. Vi er nødt til at have minedrift, som vi selv kan bearbejde. Og selvstyre skal være medejere, og derved kan vi undgå at sende penge ud, fordi at vi kan udvikle ud fra vores egen befolkning. Hvilke minedrift kan man opnå? De andre har nævnt det, det skal jeg ikke sige igen. Det vigtigste for os er, at man ikke skal opnå minedrift i stedet for bare for at opnå dem. Vi er nødt til at gå ud at have egen minedrift. At vi har tilkaldt arbejdskraft, og så på den anden side siger, at vi ikke har råd til noget som helst, så vi er nødt til at vende meningsdannelse på disse områder. Siumut demokrater og nye dakatorerne, hvis man kan følge minerallovgivningen, så støtter det op om udvinding af sjældne jordarter. Hvis der skal være folkeafstemning om det, og hvis flertallet af befolkningen siger ja til udvinding af Kuannersuit, at vi selvfølgelig det flestes holdning. Og Inuit Ataqatigiit mener,
at vi skal holde op med at snakke om minedrift. Det splitter os. Og lad os koncentrere os om det der kan samle os. Så vi skal væk fra det har splittet os i 10 år. Og det er spurgt om det, hvis der er flertal for uranudvinding, vi selvfølgelig der Inuit Ataqatigiit er imod uranudvinding, og det er derfor, vi mener, at der ikke skal være afstemning om det. Hans Enoksen, vi følge folkeafstemningsresultat. Der har været mange demonstrationer, men dem har man ikke fulgt politisk. Så vi mener helt klart, at der ikke skal være afstemning om uran. Så hvis vi ikke skal skade miljøet, så skal der ikke være uranudvinding. Hvis det skal være folkeafstemning om det, og de fleste siger ja til det. Vi ændrer mening. Nej, vi vil ændre mening. Det skal være der skal ikke være uranudvinding. Og så har vi fået svar på emnet. Og vores vigtigste erhverv er fiskeriet, og det skal vi ind på nu. I fiskeriet, i erhvervslivet, er der 92% af indtægterne fra fiskeriet. Og hvis fiskeriet der er måske den nye fiskerilov bliver vedtaget den næste valgperiode. Fiskerikommissionen er ved at udfærdiggøre sit arbejde. Hvilket indhold skal fiskeriloven have? Allerede om måned, hvad skal jeg se? Vi skal lige sige, at vi ikke fik lov til at svare lige før. Jeg mener, det er meget vigtigt, at man skal respektere folkets holdninger. Det har vi snakket om, så vi vil bare have, og det er derfor, vi ikke spurgte jer om jeres holdning til det. Hvilket vigtigste det indhold skal fiskeriloven have? For der mener jeg, at skal det være sådan, at nuværende forhold skal vi væk fra. At fiskeriet kan næsten ikke bære sig selv. Det vigtigste er, hvor fiskeriet skal foregå, hvor det ikke på tid og utid stopper. Og vores fiskeprodukter skal forædles i Grønland, sådan at det får mere værdi i Grønland. Vi har ingen fiskeripolitik nu. Vi mener, at stoppe fiskeriet stoppe fiskeri ude til for meget. Og hvis der ikke skal være mineral udvinding, så skal vi forbedre fiskeri 10 gange i forhold til der. Og de arter, vi ikke udnytter her i dag, skal vi udnytte. Hvilket indhold skal fiskeriloven som det vigtigste? Altså, når Bashinasraya rappo, der er der lige fiser ud, der kunne ikke rappo. Der betyder som en rappo, altså natusset, betyder som altså nasinane sagde du.
Der er immer på speciøst til at du er rapport بتشاشمك على الطائرة بودا ما أدينا سلي شخصي ناس رقبت داودس بتشاشم تمن يغسلنا نسا يقول لك كان الطائرة بو شيء مد vigtigste indhold skal i fiskeriloven have. Vi ser frem til Fiskerikommissionens anbefalinger. Med hensyn til indholdet kan man være sikker på, at Simon mener, at vi skal have en lov, der kan til gang for fiskeriet. Og vi er nødt til at sprede fiskeriet, således at almindelige fiskere får mulighed for at udnytte få udbytte af fiskeriet. Så fremtidens fiskere vil være med til at få gode vilkår under fiskeriet, således at vi kan få fisket arter, som vi kan fiske, om det er fordi om det man har kvote eller også om man er jollefisker. Vi har hørt. Det er også vigtigste valgemne er, det er, at der skal være flere fiskere. Er der ikke nok fiskere i dag? Det er vigtigt at sige, at rejefiskeriet er der ikke andre, der kan komme ind, og kun dem, der har forvejen har kvoter, og vi er nødt til at ændre det i den nye lov, således at vi kan overgang til hvor alle flere kan få udbytte af fiskeriet. Og det skal være til gang for samfundet. Fiskeriet skal være til gang for samfundet og fiskeriet. Demokraterne samme spørgsmål. For det første er det vigtigt at sige, at fiskeriet var det vigtigste, der var her i Grønland. Fiskeriet skal vi ikke en socialpolitik, heller ikke arbejdsforhold, markedsforholdspolitik. Hvordan vi kan få det meste af udbytte, hvis vi ser på kystnær fiskeri, så kan vi se, at hvilke forhold der er. Det største partier siger, at der skal være fiskere, men det vil ikke beskytte fiskerne. Det har jeg aldrig hørt. Efter fiskerens egen udregning, så er der mange tusinder kroge i havet her i dag, og det er til skade for fiskebestanden. Vi venter på anbefalingerne. Hvis vi tror, at vi kan indføre et fiskerilov, der er til gang for alle, så vi får det. Nu er der ikke multiple hvilket er det vigtigste i det nye fiskerilov. Det vigtigste, for det første skal der være, det er, at fiskeressourcerne skal ejes af det grønlandske folk. Og Naalakkersuisut eller Fiskerikommissionen undersøger finansiering udefra. Og det skal ikke ejes af andre. Det er det grønlandske folk, der skal eje fiskeressourcerne. Og vi skal også udvikle et kystnære fiskeri, hvor der ikke er udvikling i dag. Så vi er nødt til at lægge et grundlag for, at der kan være en god udvikling. Og vi skal have en samlet, og vi skal være enige om en fiskerilov. Hans Enoksen. Hvilke vigtigste indhold skal fiskeriloven have? Vi ved godt, at fiskerilov, det nye fiskerilov
så giver man ikke mulighed for landets egne fiskere. Og der er mange fiskere, der ikke har kvoter, og vi skal ikke være tilskuere til udnyttelse af vores fiskeressourcer, og de store selskaber skal ikke kun være dem, der ejer fiskeressourcerne i Grønland. Og hvis det er den retning, som kommissionen arbejder efter, så kan vi ikke acceptere det. Det er havgående fiskere, der fisker, og kystnære fiskere har ingen kvoter, og det samme gør sig gældende i Østgrønland. Du siger helt klart, hvad der skal være det, hvor man skal prioritere, og det er det grønlandske samfund og fiskere. Sivak K. Halman, fiskeriloven. Vigtigste indhold skal det have. Da Fiskerikommissionen blev oprettet, blev der afsat 10 millioner kroner, som Siumut siger, at det store havområde, vi har, bliver ikke udnyttet. Hvis vi skal have indtjening af fiskeressourcerne, så skal vi have tilpasning af strukturen. Og det jeg spørger om, hvad siger I mener, at hvilket vigtigste indhold fiskeриloven skal have? Når vi har set kommissionens arbejde, så skal den først behandles i fiskeriudvalget, og det er dem, der skal vedtage, hvad der skal gøres. Og hvis fiskeriet skal udvikles, så kan man ikke gå uden om politiske holdninger eller vedtagelser i fiskeriet. Fiskeriet bliver stoppet i Qeqertaqsuaq Kommune i Diskobugten en gang imellem. Der skal være fiskeri, og vi skal udnytte vores levende ressourcer bredere. Det man mangler her, man mangler her, det er, at der er politisk holdning til det, og det kun er enkelte medlemmers holdninger, der er afgørende. Og vi har en organisation. Vi er fiskernes og fangernes organisation, og hvis man skal snakke om udnytte fisk og fangstdyr, så skal man samarbejde med os. Det vi skal arbejde med i organisationen, det er at beskytte vores interesser. Og når man ser på hele samfundet, så går man for meget ud fra, hvor i landet man kommer fra. Verdensmarkedet ønsker jo fiskeprodukter, der er kommet til bæredygtigt og også rentabelt. Hvad er det så, vi skal prioritere i Grønland? Skal vi bare hive så mange fisk op som overhovedet muligt? Eller skal vi satse mere på bæredygtighed? Hvad er det vigtigste for Grønland som land? Siumut, hvad mener I? Hvad er det vigtigste for Grønland? Jeg vil godt lige præcisere noget først. Med hensyn til kvoter, så er der ikke noget, som Naalakkersuisut har nogen intentioner om at uddele kvoter til andre udefra kommende.
Det lyder til, at man forsøger at skyde det i skoene. Det er altså ikke rigtigt, at det er det, man har gjort. Altså lad mig lige spørge igen. Nu for eksempel snakker man om MSC-mærker for hellefisk. Er det vigtigt? Det er jo vigtigt med hensyn til MSC-mærkning, lige så vel som det også er vigtigt at få MSC-mærkning på for eksempel stenbiderrogn. Og selvfølgelig skal vi i bæredygtighedens navn bane vej for, at det kan blive mere rentabelt, men det skal ikke lyde til, at det er nogen udefra, der forsøger at styre os her i Grønland. Det er jo altså os her i Grønland, som skal stå for ledelse og styrelse af de her ting, og det vil vi gerne stå i spidsen for fra Siumuts side. Med hensyn til MSC-mærkning af hellefisk, med hensyn til kystfiskene, er noget, I vil arbejde for? Ja, det har jeg lige svaret på. Ja, det skal vi bane vej for. Demokratit, Jens Frederik Nielsen. Hvad mener I, at det vigtigste bæredygtighed? Eller skal man bare fortsætte, som man gør i dag? Og også bare øge antallet af fiskere, eller hvad? Vi mener, at vi skal have den bedste ordning for fiskeriet i Grønland, fordi som vi har det i dag, så er det altså ikke optimalt. Altså, vi ved, at hellefiskefiskerne, de råber og skriger og brokker sig. Altså, vi har jo hørt, hvordan det går, og hvor meget de egentlig kæmper om de få ressourcer, der er oppe ved Dorsugatta. Altså, vi mener også, at vi skal lave en ny organisering af fiskekasserne og også forvaltningsområderne. Men vi skal huske på, at MSC-mærkning kun går på én fiskeart. Hvad er det vigtigste for Atassut? Vi har alle sammen fundet det vigtigt, at bæredygtighed er et godt fundament at arbejde videre på. Men altså, nu hører vi jo forskellige udmeldinger i forhold til det kystnære fiskeri, hvor vi mener, at der er for mange fiskere på det kystnære fiskeri. Vi må åbne op for, at det kystnære fiskeri kan bevæge sig lidt længere ud. Og det er først på den måde, at vi kan få en realistisk fiskeripolitik. Og jeg synes også, at man skal lytte mere til, hvad Atassut har at sige, fordi vi skal altså følge reglerne og følge eller drive fiskeriet på en bedre måde. Ja, det er vigtigt med hensyn til bæredygtighed. Men på den anden side, så ved vi jo godt for eksempel, at Halibut kunne tilbyde en bedre pris sammenlignet med Royal Greenland, og vi ved jo, at konkurrence ofte giver nogle bedre muligheder for, om ikke andet fiskerne så, at de har valgmulighed for at få en bedre indtjening. I nødt af Daratet Mutibo med hensyn til fremtiden. Med hensyn til MSC-mærkning af hellefisken på det kystnære fiskeri. Hvad er det så, der er det vigtige for Grønland? Jeg kan godt følge den tråd, som kun ABK-formanden siger, at alle skal lytte os, alle skal være med, og alle skal, at man skal koordinere de forskellige holdninger og alle aktørerne, således at vi også gør brug af den viden, som for eksempel brugerne og fiskerne har. Og det mener jeg jo sådan set er vigtigt at sige også, at bæredygtighed altid skal være det bærende element. Fordi uanset hvad, så er det jo det, der er grunden til, at vi kan lede efter den allerbedste pris for den fisk, vi ønsker at sælge. Så lad os åbne op, i stedet for at spænde ben for hinanden. Ja, man skal eftersøge de gode muligheder, bliver der sagt. Nalerak, hvad mener I i jeres parti med hensyn til MSC-mærkning af hellefisk på det kystnære fiskeri? Vi har 45.000 kilometer kyst i et af de mest stride områder i hele verden, og vi har kun bitte små joller, vi sejler i.
og fisker. Så det der med, at MSC-mærkning er det, der skal redde os alle sammen, det tror jeg ikke, man kan sige sådan lige uden videre. Lad os lige lave nogle undersøgelser, fordi der er jo flere ting, vi kan se, hvor der måske er noget, der kan ordnes på eller ændres på. Altså, vi har jo stået i en situation, hvor man har givet kvoter til de store trålere, og så på den anden side, så har man tømt mulighederne for de kystnære fiskere, og det kan vi ikke være bekendt. MSC-mærkningen, det er det, jeg vil høre dig om. Er det vigtigt? Ja, det er vigtigt med MSC-mærkning. Men altså, når vi har så få undersøgelser, så mener jeg ikke, at vi skal binde os til noget. Vi skal også se på andre fiskearter og andre fiskeområder, der kan fiskes på. Allerede nu når hvad mener I om MSC-mærkning? Altså i dag, der hiver vi en masse fisk op. Hvad mener partiet om MSC-mærkning? Altså vi kan jo ikke samtidig sige, at vi hiver en masse fisk op, og så give skylden til fiskerne. Det er jo Naalakkersuisut, som forvalter de her ting og udstikker kvoter. Men altså, det handler jo om, at vi skal beskytte den fisk, som vi sælger på verdensmarkedet. Og selvfølgelig har vi et bæredygtighedselement, som er utrolig vigtigt, ikke bare for Grønland, men på verdensplan. Med hensyn til de kvoter, der gives på hellefiskeriet, på det kystnære fiskeri, så mener jeg ikke, at man kan tale om, at der er en egentlig hellefiskepolitik. Det mener vi ikke. Med hensyn til hellefiskeri på det kystnære, så mener vi sådan set, at man bliver nødt til at lave forhandlinger omkring kvoter, der går 4 år frem for at således at brugerne kender deres vilkår og betingelser for fiskeriet de kommende år. Og der mener jeg, at vi skal have KNAPK med ind over. Og på den måde, så kan vi finde den bedste måde at gøre det på. Med hensyn til MSC-mærkning er det vigtigt. Det er utrolig vigtigt, især når vi tænker på at få den bedste pris for vores hovederhverv på verdensmarkedet. Kim Lybert, Samarbejdspartiet. Nu har vi hørt, hvad de andre partier mener. At man ikke skal øge kvoterne, men at man skal indføre MSC-mærkning. Er det noget, vi skal prioritere, eller hvad skal vi prioritere, mener I? Sudqatigisittisut isumaraqputas MSC meqqilersuineri uuna minerlut aaliangertangikkiput tasnunarsuarmiuqatigit tamanna aaliangertarpaat pingitsuungiivilluta MSC meqqi atuutilertariaqarpununatsinni soornalum kattuffissui peqataatinneqartariaqarput aamma kikkut aningaasaleeqataasinaanersut aamma ujartuisariaqarpungut tamaktungaatsingut tassa kvotanik kvootaqartittineq ismaqatingaarpun taamaadilluta immaqa siunas ungasinnerus isigallugu aamma aalisarnermi suliaqartut ataavarnerusum isertitaqarsinnaanissa takorlorsinnaagatsigu. Og nu noget helt andet. Vi kan jo ikke komme udenom, at coronapandemien har haft en stor indflydelse på vores økonomi blandt andet. Grønlands statistik har beregnet, at vi har en mindre indtjening på fiskeriet sammenlignet med året før, som koster en masse millioner kroner. Det er jo rejer, og det er hellefisk, og det er torsk, som ikke har en særlig høj pris. Når vi ser på produktionen i Grønland og sammenlignet med de verdensmarkedspriser, man kan opnå, hvad er det så for nogle nye tanker, vi skal have på banen, for at det skal lykkes på en bedre måde, og det skal blive mere gunstigt? Og nu er det Atasuts Sivert K. Heilmann i første omgang. Tak. Altså, det er så kort tid, vi har på at svare. Men altså, med hensyn til følgerne af corona, det er jo selvfølgelig ærgerligt, at vi må se på, at vi har haft den periode med pandemien og følgerne.
Men altså, vi synes jo, vi skal se på, hvad der er nye muligheder, der er. Vi må se på fiskerifarme. Hvad hedder de her? Hvor man kan få skabt nogle flere vedvarende arbejdspladser på land også. Vi skal se på, hvad der er, der sker, hvis det går galt. For eksempel med fiskeriet, så man bliver nødt til at have en anden ting, man kan læne sig op af og have sin indtjening på. Med hensyn til vores udlandssalg af fiskeriprodukter, hvad kan du foreslå i den forbindelse? Altså med hensyn til de fisk, vi sælger udad til, er det jo ikke særlig meget. Altså det er jo kun 200. Der er over 200 fiskearter, vi ikke udnytter på nogen som helst måde. Det skal vi altså overveje lidt bedre. Især hvis vi skal styrke fiskeriet, så skal vi også udvikle produktioner af andre fiskearter, end dem vi sætter lid til i dag. For eksempel har vi jo ren energiproduktion, som vi kan bryste os af, og især i forhold til, at vi kunne måske få en gunstigere priser på vores fiskeriproduktioner, fordi at vi bruger ren energi til produktionerne. Tak. Hvad er det for nogle nye tanker, vi skal have på banen i forhold til at få en bedre pris for de fisk, vi sælger ud af landet? Tässä corona tunilunnersuatan annertoruissuarmi kingunipilutitsivunnunarpassuarnut. Soorunalimi alisarnermik ingerlataqartut sunalunni sapingisartama atorlugu ingerlaniarsaripput. Tässä imaasinnaau nunaassigingittut suleqatigiittariaqartut aalisakkat atorneqanngittu ullumikkut atorluarneqarnerunissaannu. Tässä soorunalimi imaattoq pilersaarutaqartariaqarpungut piffinnu ajornartorsiorfiusunut nammassinnaasatsinni. Tässä aamma eqqussortakkau eqqarsaatigalugu tapakkua annikillisarneqartariaqarput. Hvis vi skal have nye ting og nye tiltag inden for fiskeriet, og vi ser på corona-følgerne, hvad skal vi så gøre? Jeg synes jo altså, at situationen viser, hvor vigtigt fiskeriet er, og vi bliver nødt til at åbne andre nye erhverv, der kan give indtægter. Med hensyn til fiskene, så er det jo nødvendigt at overveje, hvad vi kan gøre for at forædle vores produkter, så vi kan få en bedre pris. Det handler jo om, at vi ønsker at få Fødevarestyrelsen hjem, som indtil i dag hører under den danske stat. Så derfor så skal vi hjemtage det område, så vi er fri for at have Danmark som mellemled. Og vi synes også, at de fiskere, som har evner og kompetence til det, selv bør kunne handle med omverdenen og sælge direkte ud. Tak. Hvordan skal vi ordne vores udlandshandel, Siumut? Altså som det er blevet sagt, at Fødevarestyrelsen skal hjemtages, den er jeg enig i, fordi på den måde så er det et godt incitament til, at vi kan handle direkte med omverdenen uden at skulle via Danmark. Og det er også noget, som vi har rejst fra Siumuts side. Vi har også nævnt for eksempel transfer pricing, sådan så vi bedre kan se, på hvilken måde det er, at vi kan forøge værdien af de fiskeprodukter, vi sælger, og især når vi skal handle direkte med udlandet. Vi ved for eksempel, at The Royal Greenland er i gang med et nyt projekt i forhold til at lave nogle beregninger. For eksempel på Island, så har de jo været et hestehoved foran os andre, hvor de udnytter for eksempel torsken meget bedre, end vi selv har kunne finde ud af at gøre det. Tak. Inuit eksport
hvis vi skal have nye ting omkring det med hensyn til fiskeeksport, hvordan skal vi gøre det? Det, der er nødvendigt, det er, at vores vigtigste erhverv, som er det vigtigste, hvor vi får indtjening på, så er vi nødt til at udvikle vores udvikling i vores uddannelse og forskning. Vi er nødt til at vende forholdet sådan, at fiskerne kan få mere viden omkring det, og vi er nødt til at have en fiskeøkonomi institut, og så er vi også nødt til at se på vores uddannelse sådan, således at vi kan sikre en mere indtjening af fisken. Det, der er vigtigt, det er, når vi ser på Island, ud fra deres forskning, så kan det udnytte hele fisken, og det skal vi også gøre her i Grønland, således at fiskerne og samfundet kan få mere indtjening. Hans Enoksen, snillere. På grund af coronavirusen, så er fiskepriserne gået ned. Hvis vi skal have nytænkning i eksport af fisk, hvad skal vi så gøre? Men der er mange, der bruger coronaen som undskyldning. Lige for der så jeg, at Stenbjergrovn koster i Danmark 100 kroner per 100 gram, og fiskerne får 23 kroner per kilo ved indhandling. Vi kan ikke komme udenom at investere i fiskeriet, og det man vil opnå her i dag, det er, at med mange penge, det er dem, der skal kunne få noget ud af fisken, og vi vil gøre det, at det er hele samfundet, der har gavn af fiskebestanden. Hvad med eksporten? Man skal styrke, at vi selv kan eksportere. Det kan ikke være rigtigt, at fisken får 4,50 kroner for fisken. Lad de stærke fiskere give dem mulighed i stedet for at lade andre udnytte fisken. Med hensyn til salg, det er at indhandlingspriser torsk 25 kroner ved indhandling. Og så til det sidste emne, vi skal igennem her i dag, det er at erhvervsudvikling. Grønland har også brug for andre indtjeningsmuligheder. Og hvilke nye erhverv kan vi etablere her i dag, som ikke er blevet etableret her i dag? Hvad siger partierne til det? Demokraten Jens Frederik Nielsen. Hvilke andre muligheder der er etablering af nye erhverv? Vi er nødt til at vende vores tankegang om. Det er vigtigt at opstarte nye erhverv, og så lade andre, der har lyst til det, at etablere virksomheder. Og der har været mange dem, der skal drive erhverv, det er erhververne selv, og det er dem, der skal udnytte og etablere dem. Og det nuværende erhverv, som vi ikke er lykkedes med, er vi nødt til at udvikle.
Vores vigtigste erhvervsfiskeri er vi nødt til at have strukturer på en bedre måde. Og så derudover turismen har vi meget der her i dag. Vi skal vi har med den nuværende forhold, så har vi set, hvilken risiko der er, for eksempel ved turismen. Dem, der vil etablere egen virksomhed, og så de nuværende, at vi er nødt til at give muligheder, fordi vi vil have et stærkt samfund. Hvad vi ikke er lykkedes med hensyn til fiskeriet i Grønland. Og er vi nødt til at vende om, at det er de andre lande, der får mest ud af vores fisk. Vores indtjening af fisken synes man der er mange, der mener, at vi ikke får nok af fisken, men vi er nødt til at vende det om, og så sige, hvordan vi bedst kan udnytte vores mange fisk, der ikke er udnyttet her i dag. Nælderak. For eksempel i Sydgrønland, der er der ingen kvoter til fiskere, og heller ikke i Sydgrønland, hvor giver kvoterne til EU, og vi er nødt til at vende det hele om og ændre det. Det største kraft, vi har i Grønland, og vi har mange muligheder, som vi ikke udnytter her i dag, og vi har vedvarende energi, og vi kan selv producere mursten, og så også inden for udvikle landbruget, og så lave vinduer selv, for eksempel. Man kan ikke komme udenom, at myndighederne skal være, det offentlige skal være fødselshjælper, solidaritetsinitiativ. Med hensyn til andre, hvad kan der etableres? Gelaslunian inuisarsiutin tänä tartsinissa periafisartoruussu tavallu initiiset aqqittariaqarpu ama inuissilerinam uunamina suliaqarsinnaavut taudas illiartsuqartariaqarpoq ama islaannimi taakkualu suliqatigisariaqarpuut taudas aningasarlersuineq ama aqqitariaqarporput suliniuteqarusut uut kunguissussangiluu pisartatut tau sulifaqarfiit aningasarsiornissaapi periarfisin taqavittariaqarpoq hvad kan man etablere nye virksomheder? Eller hvad skal det være? Nye erhverv? Der er der endnu selvresut skulle forfælde mig nu til Tunisiasen der vil ama endnu der går lejre med ama en reaktor ud. Fra der søger Kohalman, hvilke nye muligheder for etablering af andre erhverv. Vi har været lægende inden for mange år inden for at der søger. Det er at udnytte vandkraften. Og vi vil realisere dette. Der er andre muligheder. Vi har kunstnere, dygtige kunstnere og dygtige musikere, teaterfolk, filmfolk og andre.
Hvis vi giver bidrag på 1 krone, så kan det have den følge, at der er 3 kroner i omsætning. Og forskellige, hvis vi fokuserer på dem, der har lyst til og har evnen til det, så kan vi etablere nye virksomheder. Ja, hvad mener om det? At Grønland er mulighedernes land. Grønlænderne har mange evner. Det vigtigste politiske arbejde i politisk, det er, at vi skal give rammer sådan, at vi lægger grundlaget for, at der er nogen, der etablerer virksomheder. Vi har dygtige folk. Lad os lade dem etablere nye virksomheder, og vi har masservis af vand, som resten af verden har brug for. Vi er nødt til at se på nye muligheder, og vi lever i muligheders land, og så skal vi etablere rammer, der kan virke en god erhvervsudvikling. Der er for mange, vi sætter for mange barrierer op. For eksempel med hensyn til ny etablering af nye virksomheder, så vil vi også, at hvilken udvikling kommunerne kan bevirke. Erik Jensen, hvilke nye muligheder er der for at etablere nye erhverv? Kommunerne er fødselshjælpere her i dag, og Innovation Greenland, Simmersøk Business Council, og det andre også. Og hver kommune er fødselshjælpere og er med til udviklingen. Vi mener, at i Siumut for eksempel sand, vand, og kan vi udnytte meget bedre her i Grønland. Der så har en vand af god kvalitet. Og resten af verden er begyndt at mangle vand, og vi har rent vand, som vi kan eksportere. Og andre muligheder, og som vi har som valgemner. Det er, man har stor fokus på Grønland, så vi er nødt til at samarbejde med kunstnere, sådan at vi kan få penge ind på vores kultur. Nu har vi hørt, at der er problemer med at komme i gang som iværksætter, og især hvis man skal etablere sig som selvstændig, at der er for mange barrierer. Så har vi et lille indslag her. Altså, når vi skal åbne en ny arbejdsplads, så starter man jo fra 0. Og så skal vi jo selvfølgelig, så skal iværksætteren selv bane vej for sig selv, så derfor er der rigtig mange udfordringer for iværksætterne i starten. Det kan være en meget lang vej, fordi vejen er ikke beredt for iværksætteriet. Så der er en masse spørgsmål, der bliver henvendt til kommunerne og til selvstyret fra iværksætterne. Og på den måde, så kan vi opleve, at boldene bliver sendt frem og tilbage, fordi man åbenbart er i tvivl om, hvem der skal beslutte. Så der bliver brugt en masse sagsbehandlingstid på det her. Hvordan har du selv oplevet din start som iværksætter? For eksempel i forhold til at få en godkendelse fra kommunens side? Altså, jeg har arbejdet rigtig længe og malet rigtig meget og brugt et helt år på for at få en godkendelse til den virksomhed, jeg har.
det burde gå hurtigere, således at man kan komme hurtigere i gang, og ikke bruge så mange ressourcer, således at man bruger sine kræfter på at komme ordentligt i gang. Altså, det kan være forskellige udfordringer, afhængig af, hvad man som iværksætter sætter sin lid til. Men jeg synes, at beslutningstagerne skal tage nogle forskellige hensyn. At man ønsker en fleksibel og hurtig dialog. Altså, iværksætterne siger, at der er mange problemer i starten, hvis man ønsker hurtigere sagsbehandling fra det offentlige side. Hvordan vil man koordinere det demokratisk? Jens Frederik Nielsen. Jeg synes, at vi skal tage det alvorligt, det problem, som bliver lanceret her. Vi har selvfølgelig forskellige bevillinger, vi giver til, at for eksempel Innovation Greenland, hvor de skal rådgive iværksætterne. Og de har jo en pligt til at give den rådgivning og være behjælpelige hurtigst muligt. Men altså, vi siger nej til, at det offentlige skal være med til at give støtte for evighed. Når vi ser på rammemulighederne og rammebetingelserne, så skal vi også se på, hvad det er, vi kræver af forskellige udgifter, for eksempel for de små selskaber. Vi kan selvfølgelig være glade for, at man har nedbragt selskabsskatten, men uanset hvad, så skal vi jo altså se på, hvad det kan være af givtige ting for fremtiden. Altså nu har man hørt, at iværksætterne kan vente op til et helt år, før de får en godkendelse. Ja, der bør være envejs system, så der kun er én dør, man skal banke på, og det bør gå hurtigere. Kim Lybert, Samarbejdspartiet. Iværksætternes ønske hurtigere sagsbehandling, og hvordan vil man gøre det? Tässä ajornartorsiu saqqummiunneqartoq ilisarnartoruissuuvok tässä aallarnisaania amerlasoruissuit ajornartorsiuterparparuissuarnik tariaqartunik biffisaajaasarput tässä una massakkut amigatigineqartu tassaavoq siunnersuinerit sukumiinerussut isumassarsiaqartumingaanniik taavalu tapersersorlungu ikiorlungulu pisortanut saaffiinnissaanut tässä annertunerusum aallarnisaaniat pisariaqartitaa tassaavoq siunnersorneqarner aamalu oqaloqateqarnissaq Sivert K. Heilmann atassut hensyn til den servicering, vi byder iværksætterne. Hvordan kan man forbedre det? Det har vi mange års erfaringer omkring. Og vi ved også, at der er for mange barrierer, der hæmmer en hurtig realisering af en iværksætter. Der er alt for mange døre, der skal bankes på. Så det der med, at man snakker fra demokraternes side om, at der bør være et indendørssystem, det er noget, vi har nævnt for længe siden fra deres side. Vi skal gøre det mere fleksibelt. Især hvis landets økonomi har det godt, så skal vi jo også gøre, hvad vi kan for, at økonomien kan få det endnu bedre. Vi skal se på, hvor det er, vi skal tilpasse reglerne fra kommunens side, således at vi kan få, så vi hurtigere kan sagsbehandle, og iværksætterne kan få en hurtigere behandling. Franda Lerak, nu har vi hørt, at iværksættere venter op til et helt år før, at de overhovedet kan få et lille grønt lys til at komme i gang. Hvordan vil I forbedre situationen? Jamen, det er skammeligt, at vi byder disse forhold, når vi ønsker udvikling. Alt for meget papirarbejde og alt for meget administrativt arbejde. Også at man bruger flere sprog på at føre de her dialoger med det offentlige. Det må vi altså holde op med. Selvfølgelig skal vi have en hurtigere sagsbehandling. Det er da helt klart. Vi ved jo, at iværksættere andre lande lykkes
inden for kort tid med at begynde at tjene gode penge. Men altså her, når man forsøger at starte noget nyt op, for eksempel med fiskerifarming eller et eller andet, så kommer vi med en masse forskellige barrierer og spænder ben for de her iværksættere. Så uanset hvad, så vil vi gerne være med til at gøre det meget mere fleksibelt. Hvad er det så, man skal gøre, hvis sagsbehandling skal gå hurtigere? Vi skal slække lidt på kravene, og vi skal slække på al den administration, vi belemmer os selv med, således at folk kan komme i gang, i stedet for at stå på ventelinjen alt for længe. Med hensyn til iværksætterne, hvordan kan vi forbedre det offentlige servicering af dem? Jeg kan godt forstå vedkommende, der siger disse ting, og det er ikke kun vedkommende, der siger det. Jeg synes, at vi har en meget tung administration. Vi har et tosprogligt administration, som blandt andet er med til at fratage lysten hos nogle iværksættere, der ønsker at starte op. Vi skal væk fra det tosproglige administration. Vi skal have en grønlandsk servicering af den grønlandske befolkning. Og vi belemmer også blandt andet iværksætterne med den skattesystem, vi har. Vi lægger til grund for vores indtægter til kommunen og til landskassen. Så vi bør gøre det mere fleksibelt. Og selvfølgelig bør der være en meget bedre rådgivning, som er mere specifik i forhold til den region eller der, hvor man bor. Og det vil vi gerne være med til fra vores partis side at bakke op om. Siumut Erik Jensen, jeg vil spørge dig, hvis man skal forbedre den administrative og det offentlige servicering, hvad skal man så gøre? Først må jeg sige, at det er altså ærgerligt, at det tager så lang tid, og at man føler, at man bliver kastebold imellem de forskellige administrationer. Og det er jo ikke et enestående tilfælde, det hører vi jo flere gange. Men vi mener, at der skal laves en undersøgelse i forhold til, og en udredning af, hvordan og hvorledes man kan etablere one-door-princippet for den her slags. Innovation Greenland, Greenland Venture og Greenland Holding, dem har vi jo etableret for, at de skal fungere bedre. Så jeg synes, at vi skal lave en udredning i forhold til, hvordan vi kan gøre det billigere at servicere de her. Det der med at vente et helt år, hvor lang tid skal man vente? Jamen altså, nu hører vi, at der er en masse forskellige barrierer, og dem skal vi lave udredning på, således at vi kan eliminere alt det, som er med til at gøre det langsommeligt, og på den måde kan vi sikre en hurtigere sagsbehandling. Inuit Ataqatigiit, vi hører om alle de her barrierer, der er for iværksætterne, og der er alt for langsommelig administrationstid. Vi skal ændre måden, vi driver tingene på i dag. I dag har vi en organisering af for eksempel hovedadministrationen, som overhovedet ikke står mål med dagens Grønland. Lad os gøre det mere fleksibelt. Hvis vi skal udvikle erhvervene, så er det klart, at det skal være mere enkelt i forhold til, hvor det er, man skal henvende sig. Er det kommunen, eller er det selvstyret, eller hvad? Så uanset hvad, så bliver vi nødt til at have en instans, som er lidt tættere på erhvervsfolkene, således at kommunerne kan overtage denne del, fordi de ved bedst, hvad det er, der skal ske der, i stedet for, at vi tror, at det hele skal styres fra centralt hold. Det, vi har brug for, det er, at erhvervsfolkene, som er med til at skabe mere økonomi for Grønland, jamen der skal det offentlige ikke etablere barrierer og hæmninger for disse. Tværtimod, man skal eliminere det. Her til sidst, så er vi jo tættere på de lufthavne, vi har snakket meget om, men vi har ikke set nogen landsplan for udbygning af andre lufthavne. Og det er jo noget, som nogen efterlyser. Med hensyn til en national plan for lufthavne og beflyvning,
Vi ved jo, at de enkelte kommunalbestyrelser kommer frem med deres planlægning, og selvstyret og Inatsisartut har også deres muligheder på tegnebrættet. Men hvad kan man gøre? At der sødt, hvad mener I? Med hensyn til lufthavnene, så har vi jo været med til at bakke op om, at de skulle realiseres. Det var en del af koalitionsaftalen, da vi var med. Med hensyn til Kangerlussuaq. I 1989, der blev jeg valgt til kommunalbestyrelsen. Og dengang, der talte man om, at man skulle flytte Kangerlussuaqs internationale lufthavn, fordi permafrosten var begyndt at slippe. Og dengang, der snakkede man allerede om, at og også lovede over for befolkningen, man ville bygge lufthavne, internationale lufthavne i Ilulissat og også i Sydgrønland. Jamen, hvad med en samlet landsplan for beflyvning? Hvad kan du nævne? Vi har jo sektorplaner, som Inatsisartut har godkendt, og hvis vi har råd til det, så skal vi jo satse på at bygge lufthavne der, hvor der er mulighed for at se nogle indtægtsgivende følger, og det er sådan nogle ting, som vi vil satse på i Inatsisartut. Hans Enoksen, Naleraq, hvad mener du? Vi har jo ikke set nogen klar samlet landsplan for beflyvning og lufthavnsudbygninger. Hvad mener du? Det, jeg synes, der er ærgerligt, det er, at Naalakkersuisut-koalitionen siger mange gange, at lufthavnene til den tid kommer til at åbne op for de store indtægtssluser til Grønland. Det har vi jo ikke set noget af endnu. Altså, og nu har vi jo så også lavet hvor der er brug for endnu flere penge til at bare at bygge og færdiggøre lufthavnen i Nuuk. Galaslit Airport. Hvorfor skal de sætte deres lid til landskassen? Det bør være et selskab, som selv kunne betale for sig selv. Så lad være at bruge de penge til Galaslit Airport, lad os bruge dem på Grønlands befolkning. Altså, hvad er det, vi skal overveje i forhold til samlet beflyvning af Grønland? Altså, i dag har vi jo ikke engang råd til at bygge de veje, der skal føre os ud til de her lufthavne, man ønsker at bygge. Og alle snakker om, at hvor går det altså godt. Men altså, den her viser jo sådan set bare, at man overhovedet ikke er realistisk i forhold til det, man har anlagt. Vi har jo ikke en klar plan, der gælder for hele Grønland, og hvordan en landingsbane kan binde Grønland sammen. Hvad vil I pege på fra demokratisk side? Først må vi bare sige, selvfølgelig er det at bygge lufthavne en investering i fremtiden, så derfor så skal vi også have mod til at investere. Hvis vi skal udvikle turisterhvervet, så skal vi også være parate til at have færdiggjort alle de her lufthavne, som turisterne kan ankomme på. Der er flere ting, vi skal forberede os på. Altså, vi skal også se på, hvilke rammebetingelser vi kan forbedre i forhold til turisterhvervet. Og der er flere andre områder, vi skal pege på, hvor der bør være forbedringer. For eksempel, så skal vi jo også forberede os på flere uddannelser og også uddannede fagfolk inden for flere restauranter og hoteller. Og hvis vi bruger penge på udvidet lufthavnsbyggerierne, så er det en investering for fremtiden. Altså nu snakker du jo om hoteller og restauranter, der hvor man pt. Har planer om at realisere lufthavne. Hvad med de andre byer? Det handler om at gøre Grønland mere tilgængeligt, at det bliver nemmere at komme til Grønland, og når vi kan komme nemmere til Grønland, så kommer der flere turister. Og så er det vores opgave at gøre det attraktivt at komme for turisterne til de forskellige egne. Og vi bliver nødt til at gøre, hvad vi kan for at sikre, at der er gode rammebetingelser for, at turisterhvervet kan udvikle sig. Og det gælder ikke kun Nuuk, det gælder hele Grønland. Forbedrede rammevilkår. Inuit Ataqatigiit, Mutibob Ede, hvis du skal komme med et forslag
Vi har jo ikke set den samlede landsplan endnu. Vi skal have en plan, der hænger sammen. Hvis hele Grønland skal have gavn af den slags investeringer, så bliver vi også nødt til at se på de enkelte lokaliteter med det potentiale, der kan være i forhold til andre afledte erhverv. Selvfølgelig bliver man nødt til at forberede og planlægge de steder, hvor der skal være lufthavne, om der er overnatningsmuligheder osv. Det skal jo hænge sammen, fordi hvis ikke vi er på forkant med den form for planlægning, så kommer andre jo udefra og ligesom scorer kassen på den slags aktiviteter og projekter. Vi ved jo også, at det arktiske område er der stor bevågning omkring fra omverdenens side, og på den måde så står investorerne jo også klar og parat med næsten, hvad det skal være for at være med. Med hensyn til de store lufthavnsbyggerier, så ved vi jo, at der ikke er en udvidet plan for, hvad der skal ske de steder, hvor man vil bygge de her lufthavne. Hvad skal man gøre de øvrige steder? Selvfølgelig kan vi jo se, at man har lavet en plan for de afledte aktiviteter og projekter, der bør være, når man realiserer en lufthavn. Og det er jo helt normalt, at man i kommunalbestyrelserne ser på det. I Sisimiut er man i gang med at planlægge for eksempel den vej, man skal bygge mellem Kangerlussuaq og Sisimiut, lige så vel som man i Sydgrønland også er i gang. Jeg synes, at selvstyret på den måde skal samarbejde tæt med kommunerne. For eksempel, når man bygger lufthavn i Nordgrønland, så skal vi jo også sikre transportmuligheder for at komme videre fra Ilulissat for eksempel til Qeqertarsuaq, til Qasigiannguit og flere andre steder. Det handler om, at vi skal sikre, at de her store projekter, vi skal investere i, også giver en økonomisk gavn for de omkringliggende områder. Samarbejdspartiet, ganske kort. Når vi får de her lufthavne, hvad skal der så til? Tasamassakkuta mittarfi biorers qarsaatigalugu annertoruussuarmik sunniuteqarsimangillat annertoorsuarni saniatigut inustissarsiutinnu taanik takutittiffiungillat kangerlussuaq soorunalimi taanna nunarsuarmi imma mittarfissuarnik pitsaanerpaanut taasariaqarpoq tamannaama аторлуарнеқарнерусиннаавоқ аам пилерсаарутигинеқарпа аққусерниортоқарнissaа сисимиутунгаанут тасса нунаттаккуятаани қиниккат сумивиллунниит оқаасақарникуунгилла иннутаасуни питсангоқсаатиса суuссанерсут нунаттаккуятаани миттарфиттаартоқаралуарпат алеқаhaamon nunattaqqitornaa. Man har lavet planer for de byer, hvor der er planer om at bygge lufthavne. Hvad med resten af Grønland? Først, vi har bakket op om at bygge de lufthavne, og vi bakker også op om lufthavne i Qaqortoq, fordi det er vigtigt for os, at vi er tilgængelige, og man nemt kan komme til Grønland, så man kan tale med os. Og vi tror også på, at vi har nogle bedre tilbud for turisterne, fordi at vi har jo ikke vist, hvad vi kan vise af Grønland for turisterne, fordi der er alt for få turister, vi kan få hertil. Jeg synes, at der er potentiale indtægter, vi kan se, og vi mener, at der er masser af potentialer rundt omkring i de forskellige regioner. Og vi selvfølgelig skal have Grønland som en samlet turistnation. Og vi ved jo også, at lige så snart lufthavnen bliver åbnet, jamen så vil det også betyde, at nye bierhverv vil kunne realiseres. Så vi er ikke i tvivl om, at det er en god gevinst for Grønland ad åre. Med hensyn til Qaqortoqs lufthavn, med hensyn til længden af banelængden, vil bruge flere penge på at få en længere landingsbane. Det kan jeg sige ganske kort. Vi står ikke tilbage for at give flere bevillinger
til lufthavne, fordi vi vil gerne gøre det nemt at rejse rundt i Grønland for befolkningen også. At der skal det være en kortere landingsbane i Qaqortoq. Altså, jeg synes, vi skal følge den plan, man har anlagt. Det er mest fornuftigt. Man har i årevis snakket om, at vejen er anlæg af veje er det vigtigste. Og det har man jo gjort. Skal vi have en kortere landingsbane i Qaqortoq demokratisk? Vi er ikke i tvivl. Qaqortoq har brug for en lang landingsbane, fordi de har brug for at erhvervsudvikle deres områder. Skal vi have en kortere landingsbane i Qaqortoq, Samarbejdspartiet? Mit tarfet immin inutsisarsuutin nutaanik bidersit tisinnaangillak kisia annertuuni eqqarsaatiqartassuungun. Skal vi have en kortere landingsbane? Nej. Siumut. Vi holder fast i den oprindelige plan. Det er 1499 meter, vi holder fast i. Nalerak, skal den være kortere? Nu arbejder man jo, altså man har jo licitering, og man snakker jo om, at det bliver endnu dyrere, end man egentlig havde sat sig på. Skal det være en kortere landingsbane? Lad os nu lige se de bud, der kommer på udlicitering. Inuit Ataqatigiit. Nu har man taget beslutning om de lufthavne, så derfor synes vi, det er mest fornuftigt at fastholde de planer, man har, og realisere dem. Nu har vi kørt krydsild de sidste 1,5 time her. Vi skal til at slutte af. Men jeg kan da love jer, at der på fredag vil være vælgermøde. Og det handler om Inatsisartut-valget, og det er vælgerne, der kan stille spørgsmål. Tak for i aften, og fortsat god aften.